You know what time it is? Disco time! Her har vi en eukaryotcelle eller en dyrecelle. Der ligger masser af ting som hotdog eller TNT. Men når vi snakker om proteinsyntes, så skal vi nærme os ind på den, der ligner et omled, der er cellemembran og cellekarne. Der har vi vores kromosom, noget der bestemmer køn, kromosom lavet af DNA. DNA eller deoxyribonukleinsyre har 4 baser, cytosin, guanin, adenin og thymin. Dermed står C for cytosin, G for guanin, E for adenin og T for thymin. Hvor C binder sig sammen med G og A binder sig med tidene. Det kalder man basepar, og derfor må T ikke være sammen med G. Så kommer RNA og kopierer alle DNA-koder. Her noterer RNA T som U, uracil. Nu er den færdig med transkription og starter translation, hvor mRNA kører DNA-kopien hen til ribosomet. Derind kommer tRNA med 3 baser og laver aminosyre eller protein. Men vi har et problem. Hvis I kan huske det, så har vi ikke T længere. Men når det kigger på U. Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick-ass boy! Damn! Så nu binder A sammen med U. Nu kan vi snakke om, hvordan man bruger codons til at lave forskellige slags aminosyrer. Her bruger man den cirkel, og man læser den 3 gange for at lave en aminosyre. Her har vi UCA, så i dette tilfælde er den aminosyre, der dannes ser. På den måde laver de mange aminosyrer og proteiner. Det var det hele, og god dag.